Syvende kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marryat, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. Syvende kapitel. Humphrey havde nu mange ting for. Han havde lavet sig adskillige fælder og kom næsten hver dag hjem med kaniner og harer. Han havde også lavet nogle fuglefælder til Alice og Edith og fanget 2 stilisser, der blev sat ind i buer, som han havde lavet til dem. Men Humphrey havde som sagt noget andet for. Han var tidligt ude om morgenen og om aftenen. Når månen var oppe, var han sent hjemme, længe efter de andre var gået i seng. Men de vidste ikke, hvorfor han blev så længe ude, og han ville ikke sige dem det. Det faldt ind med stærk snefog, og Humphrey var mere hjemmefra end før. Endelig en uges tid efter, at sneen havde dækket jorden, kom han en morgenstund ind med en hare og en kanin i hånden og sagde: Edvard, jeg har fanget noget, som er større end både hare og kanin, og du må komme og hjælpe mig. Din gigt er vel for slem, Jakob, til at du kan tage med. Nej, jeg tænker nok, jeg kan humpe afsted. Det er det fugtige vejr, der er så slemt for mig. Denne frostluft vil måske gøre mig godt. Jeg har haft det meget bedre, siden sneen faldt. Lad os så se, hvad du har fanget. Du har 2 mil at gå, sagde Humphrey, da de kom udenfor. Det kan jeg nok overkomme, Humphrey. Gå du nu i forvejen, Humphrey. Humphrey gik rask til, indtil de kom i nærheden af en klynge store træer. Han førte dem da hen til en faldgrube, som han havde gravet. Her er min store fælde, sagde Humphrey, og se nu, hvad jeg har fanget i den. De så ned i gruben og fik øje på en ung tyr. Smukker, som var med, begyndte at gø rasende af den. Hvad skal vi nu gøre? Jeg tror ikke, den er kommet nogen skade til. Kan vi få den levende op? Spurgte Humphrey. Nej, ikke så godt. Havde det været en kalv, kunne det nok have ladet sig gøre, men den er for tung, og selvom vi også får den levende op, må vi dog slå den ihjel bagefter, så vi går bedst i at skyde den straks. Det mener jeg også, svarede Humphrey. Men hvordan fik du den fanget, spurgte Edvard. Jeg læste om det i den samme bog, hvor jeg fandt beskrivelsen af harefælderne, svarede Humphrey. Jeg gravede gruben, dækkede den til med tjørnegrene og lagde sne ovenpå. Det er denne tættere del af skoven, som kvægflokken fornemmeligt søger hen til i vintertiden. Den er stor og tør, og de høje træer giver den ly. Derfor valgte jeg dette sted. Jeg tog et stort bundt hø, lagde noget på sneen omkring faldgruben og strøede noget mere rundt om i små håndfulde, så at flokken måtte finde og æde det. Og nu ser du, at jeg har haft held med mig. Ja, Humphrey, du stikker også, vil jeg nok sige, sagde Edvard. Skal jeg så skyde den? Ja, nu da den ser op. Edvard skød dyret en kugle for panden, og det faldt dødt om. Men de blev nu nødt til at gå hjem efter hesten og vognen og hente reb til at få dyret halet op af gruben, og det blev et hårdt stykke arbejde. Men hesten hjalp dem, og endelig fik de det besørget. Næste gang skal det nok gå lettere, sagde Humphrey. Jeg vil snarest muligt lave en vinde, og vi skal inden ret længe hale en til op, ligesom man hejser en spand op af en brønd. Det er et dejligt ung kød, sagde Jakob, som flåede tyren. Den er ikke 1,5 år gammel, så vidt jeg kan se. Havde det været en voksen kammerat, sådan en som den vi skød for nogen tid siden, så måtte vi have ladet den ligge, hvor den lå, for vi kunne aldrig have fået den op. Jo, Jakob, det skulle vi nok have fået, for så var jeg sprunget ned og slået den i stykker i graven, så vi ville have taget den op stykkevis. De læssede nu huden og kødet af dyret og kørte hjem. Hermed har du nu rigeligt erstattet mig udlægget for bøssen, Humphrey, sagde Jakob, om det ikke strækker til at betale mere. Det glæder mig, sagde Humphrey, men jeg håber, at dette ikke bliver den sidste, jeg fanger. Det minder mig om en ting, Humphrey. Jeg tror, du må tage tilbage igen med vognen og skaffe alle dyrets indvolde af vejen og fjerne alt det blod, som ligger på sneen. For jeg har lagt mærke til, at kvæget bliver meget skræmmet ved lugten og synet af blod. Det har jeg opdaget ved, at jeg et par gange har set dem komme hen, hvor jeg har skåret halsen over på en hjort, og så snart de har stukket snuden ned et sted, hvor der har ligget noget blod på jorden, har de stukket halerne i vejret og er galopperet brølende bort i en lynende fart. Ja, jeg har endog hørt, at der som der er begået et mord i en skov, og man vil finde liget, så skal man bare drive en flok kvæg derind. Det vil man have mere nytte af end af en blodhund. Tak skal du have, fordi du fortæller mig det, Jakob. Jeg vil ikke være falden på det af mig selv, og nu vil jeg sige dig, hvad jeg yderligere vil gøre. Jeg vil læsse vognen med bregneløv og lægge det på bunden af gruben, så hvis jeg kunne få fat i en kvie eller kalv, skulle den ikke tage skade af faldet. Du må have været længe om at grave det hul, Humphrey.
Ja, det har jeg også, og efterhånden som jeg kom dybere ned, blev arbejdet sværere, og så skulle jeg endda bære al jorden bort og sprede den. Jeg var over en måned om det, og til sidst havde jeg en stige, og kurvene med jord i måtte jeg bære op. Der er dog intet, som kan måle sig med tålmodighed og udholdenhed, Humphrey. Det har du mere af end jeg. Vinteren gik hurtigt, og der hentede kun lidet af betydning. Jakob var bundet til hjemmet af sin gigt, og Edvard gik på jagt alene eller sammen med Humphrey. Denne var så heldig at fange et par kalve i sin faldgrube. Det var, som man vel kan tænke, en vigtig forøgelse af besætningen. I en henseende var de lidt bekymrede, da Jakob nemlig ikke kunne komme over på den anden side af skoven og hente de hundevalpe, som var lovet dem. Edvard og Humphrey trængte stærkt ind på den gamle, at han skulle lade en af dem gå derover, men det eneste svar, de kunne få af ham, var, at det snart ville blive bedre. Men da han mærkede, at det snarere blev værre, tillod han endelig, at Edvard måtte gå. Han gav ham nøje besked om, hvad vej han skulle gå, beskrev ham skovfogedens hus og rådede ham indstændigt til at kalde sig Armitage og give sig ud for hans sønnesøn. Jeg ville ønske, at jeg kunne tage med dig, sagde Humphrey. Det ville jeg også ønske, Humphrey. Jeg føler mig som en slave, der er sat i frihed. Jeg ved, hvad vi skylder gamle Jakobs godhed, men det passer sig ikke for Edward Beverly at være indemuret her i skoven, aldrig se eller tale med nogen, og være udelukket fra verden. Fader var kriger af den rette slags, og var jeg gammel nok dertil, tror jeg, at jeg ville stikke af og slutte mig til det kongelige parti. Det samme føler jeg, svarede Humphrey. Men husk på, Edvard, hvor dårlig gamle Jakob er, og hvad ville der blive af vores søstre, hvis vi forlod dem? Det ved jeg, Humphrey. Jeg tænker sandelig heller ikke på at forlade dem, men jeg ville ønske, de var i sikkerhed hos vores slægtninge, så havde vi vores hænder fri. Ja, det havde vi, Edvard, men husk på, at vi er endnu kun drenge. Sandt nok, jeg er kun 15 år, men jeg er stærk nok, og det er du med. Jeg tror, at der som jeg kunne få godt ramt til en mands hoved, skulle jeg nok få ham til at vakle ved slaget, om han end var stor som en bøffel. Hvor ung jeg end har været, ved jeg dog godt det med mig selv. Og husk på, fader lovede mig, at jeg skulle følge med ham, så snart jeg havde fyldt 15 år. Jeg tænker stadig på, sagde Humphrey, den frygt, som gamle Jakob har for, at vi skal komme til Lymington. Nå, hvad er der at være bange for? Det ved jeg lige så lidt som du. Efter min mening er det kun noget, der spøger i hans egen hjerne. Man ville vist ikke gøre os nogen fortræd, fordi vor fader havde kæmpet for kongen. At de har halshugget nogle folk er meget sandt, men det har været folk, der har sammenrottet sig for at støtte kongens sag. Det har jeg fået listet ud af Jakob, men jeg kan ikke indse, hvad vi har at frygte, hvis vi holder os rolige. Men nu kommer det egentlige spørgsmål, Edvard, for Jakob har, efter hvad jeg tror, i så henseende, udtalt sig mere udførligt over for mig end over for dig. Hvis du nu virkelig vendte skoven ryggen, hvad ville så dit første skridt være? Jeg ville naturligvis åbent sige, hvem jeg var, og overtage min faders ejendom Arnwood, som er min rette arvelod. Det er netop også Jakobs tanke, og han siger, det ville blive din ødelæggelse. Godset er nemlig hjemfalden til parlamentet. Det er ikke længere dit, og du vil ikke få lov til at tage det i besiddelse. Du ville efter al sandsynlighed blive kastet i fængsel, og hvem ved, hvad der så kunne ske? Har Jakob sagt dig det? Ja, og han sagde til mig, at han turde ikke tale med dig om den sag. Du var så hidsig, og når du fik det at vide, ville du sikkert begå en eller anden overilet handling, og det ville blive benyttet til påskud til at lade dig pågribe. Så sagde han også, at han troede ikke, at han havde længe tilbage at leve i. Han blev dag for dag svagere, og han håbede blot, at han måtte blive sparet et års tid eller 2 endnu, for at han kunne holde dig rolig, indtil der kom bedre tider. Det, at du gav dig til kende og gjorde fordring på din ejendom, ville drage de mest skæbnesvangre følger efter sig. Hvad der ville blive af dine søstre, var det umuligt at sige, men sandsynligvis ville de blive satte under formynderskab af en eller anden puritansk familie, som ville gøre sig en glæde af at mishandle og ydmyge oberst Beverlys døtre. Hvorfor har han ikke fortalt mig alt dette? Han var bange for at sige noget til dig. Han mente, at du ville blive så ustyrlig ved tanken om denne uretfærdighed, at du ville begå en dumhed. Og, sagde han, jeg beder hver aften vor herre, at han vil skåne mit ellers unyttige liv, for hvis jeg døde, er jeg sikker på, at Edvard ville forlade skoven. Nej, aldrig så længe mine søstre står under min beskyttelse, svarede Edvard. Var de i sikkerhed, ville jeg være ude af den i morgen. Jeg synes, der er meget sandt i, hvad Jakob siger. Giv tid er et godt råd i tider som disse.
Jeg tror derfor, at jeg i dit sted ville være varsom, men jeg synes på den anden side heller ikke, at der behøver at frygtes noget, fordi du eller jeg går ud af skoven, når vi kalder os Armitage. Ingen vil genkende os. Du er blevet høj og stor, jeg ligeledes, og vi er så brunede af vind og vejr og det daglige arbejde, at vi mere ligner skovløberbørn end oberst Beverlys sønner. Du taler meget fornuftigt, Humphrey, og jeg er enig med dig. Jeg er dog slet ikke så hidsig, som den gamle Jakob tror, og selvom mit hjerte gløder af harme, har jeg dog selvbeherskelse nok til at lægge skjul på mine følelser. Jeg kan sætte list imod list, hvis det er nødvendigt, og efter hvad du har fortalt, tror jeg, at det er nødvendigt. Et er sikkert og vist, at så længe kong Karl er fanget, og hans parti adsplittet, kan jeg ikke foretage noget, og at give mig til kende ville jo kun være til skade for mig selv og os alle. Jeg skal derfor ganske bestemt holde mig rolig, men jeg både må og vil have nogen omgang med andre mennesker, og skaffe mig at vide, hvad der sker i landet. Det er netop min mening, Edvard, men lad os ikke være for raske på det. Nu vil jeg ønske dig en behagelig ridetur, og hvis du kan få nogle havl til mig over hos skovløberen, vil jeg gerne have nogle. Det skal jeg ikke glemme. Farvel, bruder. Humphrey vendte hjem for at passe sit landbrug, mens Edvard fortsatte sit ridt igennem skoven. Af ovenstående samtale kan man danne sig en mening af de to drenges karakterer. Edvard var modig og opfarende, men dog villig til at lade sig overbevise. Da han var opdraget som arving til godset, følte han stærkere end Humphrey det ydmygende i at være fattig. Af naturen var han krigerisk anlagt, og denne tilbøjelighed var i hans barndom blevet næret af hans fader. Og dog havde nogen aldrig haft et bedre hjertelag. En mere højmodig yndling end han havde aldrig været til. Humphrey havde et mere stille og tænksomt sind. Han var måske så velskikket til at gå i spidsen for andre som til at give råd. Hos ham var megen klogskab forenet med mod. Humphrey havde ikke Edvards ridderlige ånd. Han var yngre søn og skulle på en måde selv tjene sit brød, og han følte godt med sig selv, at han bedre egnede sig til at blive ingeniør eller agerdyrker end soldat, skønt der ingen tvivl er om, at han ville være blevet en tapper kriger, hvis dette var blevet hans livskald. I velvilje var han sin broders lige mand, og det var grunden til, at der aldrig faldt et ondt ord imellem dem. De spørgsmål, der var imellem dem, drejede sig ikke om, hvem der skulle have sin krig sat igennem, men hvem der skulle være mest eftergivende over for den andens ønsker. Vi behøver næppe at sige, at aldrig havde to brødre været hinanden mere hengivne eller næret større agtelse for hinanden. Slut på 7. kapitel. 8. kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marryat, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 8. kapitel. Edvard satte hesten i trav, og efter 2 timers forløb var han på den anden side af Nyskoven. De anvisninger, Jakob havde givet ham, havde han ikke glemt, og inden middag holdt han ved porten til skovfogedens hus. Han steg af, hængte hestens tømme over stakittet og gik gennem en lille pænt holdt have. Han bankede på døren, og en netklædt pige på 14 år kom ud og lukkede op. Er Oswald Partridge hjemme, min pige? Spurgte Edvard. Nej, han er ikke, unge mand. Han er ude i skoven. Når kommer han hjem? Han plejer at være her igen hen ad aften, medmindre han da er ualmindelig heldig. Jeg har reddet et godt stykke vej for at træffe ham, sagde Edvard, og det ville være kedeligt for mig, om jeg skulle vende tilbage uden at have talt med ham. Har han ingen kone eller nogen anden, som jeg kunne tale med? Han har ingen kone, men jeg skal gerne tage mod besked. Jeg er kommet angående nogle hunde, som han har lovet min slægtning Jakob Armitage, men den gamle mand har været syg nogen tid, og er for dårlig til at kunne hente dem, derfor har han sendt mig. Der er hunde, både unge og gamle, store og små i hundehusene, så meget ved jeg, men heller ikke mere. Så er jeg bange for, at jeg må vente, til han kommer tilbage, sagde Edvard. Jeg skal sige det til far, svarede den unge pige, hvis de vil vente et øjeblik. Et par minutter efter kom den unge pige tilbage og sagde, at hendes far bad ham komme indenfor. Han ville gerne tale med ham. Edvard bukkede og fulgte den unge pige, som gik i forvejen hen til et værelse, hvor der sad en mand klædt som datidens rundhoveder. Hans spidspulede hat lå på stolen, og hans kåre nedenunder.
Han sad ved et bord, som flød med papir. Her er det unge menneske, far, sagde pigebarnet, gik derefter over gulvet og satte sig ved kaminen. Manden, eller vi skulle vel snarere sige herren, til som en sådan så han ud til trods for den mørke og ejendommelige dragt han bar, vedblev at læse et brev han lige havde åbnet, og Edvard, som blev bange for, at han var fangen hos en rundhoved, mens han havde ventet at træffe en skovfoged, bliver yderligere opbragt ved den ligegyldighed, vedkommende viste ham. Glemmende at han efter sit eget udseende ikke var Edvard Beverly, men en slægtning af Jacob Armitage, blev han rød af harme, mens han stod ved døren. Heldigvis gav den tid, som det tog den anden at gennemlæse brevet, også Edvard tid til at huske den forklædning, han optrådte i. Rødmen veg fra hans kinder, og han blev stående tavs, kun af og til vekslende et blik med den unge pige, som når deres øjne mødtes, straks tog sine til sig igen. Hvad ønsker de, unge mand? Spurgte herren ved bordet endelig. Jeg er kommet i et privat ærinde til skovfoden Oswald Partridge, for at få 2 hundevalpe, som han har lovet min bedstefar Jacob Armitage. Armitage, gentog den anden, og så en fortegnelse, han havde liggende på bordet. Armitage, Jacob. Ja, rigtigt, jeg ser. Det er en af skovløberne. Hvorfor har han ikke været heromme for at hilse på mig? Hvorfor skulle han hilse på dem, herre? Svarede Edvard. Ganske simpelt, unge mand, fordi det ifølge parlamentets beslutning er blevet overdragen mig at føre tilsyn med Nyskoven. Alle de tidligere ansatte er blevet tilsagte til at møde her, for enten at få tilladelse til at blive i deres bestilling, eller blive afskediget, eftersom jeg måtte finde det rådeligst. Det har Jacob Armitage ikke hørt noget om, herre, svarede Edvard. Han har været skovløber, ansat under kongen. I 2-3 år har han ikke fået sin løn udbetalt, og har boet i sit eget hus, som hans fader efterlod ham, da det var hans ejendom. Og må jeg spørge, unge mand, bor de sammen med Jacob Armitage? Ja, det har jeg gjort i over 1 år. Og da deres slægtning i lang tid ikke har fået kost og løn, som de selv siger, hvoraf har han da ernæret sig? Hvordan har de andre skovløbere ernæret sig? Svarede Edvard. Forelæg mig ikke spørgsmål, min unge mand, svarede herren, men vær så god at besvare mine. Hvad har Jacob Armitage haft at leve af? Der som de tror, han ikke har noget at leve af, min herre, så tager de højlig fejl, svarede Edvard. Vi har et stykke jord, som tilhører os, og som vi dyrker. Vi har hest, vogn, svin og køer. Og det har været tilstrækkeligt til at leve af. Havde de gamle patriarker mere? Spurgte Edvard. De er temmelig rap i munden, unge mand. Men jeg ved noget om Jacob Armitage, og vi ved nok, vedblev han, og satte fingeren tæt hen ved noget, der var skrevet ud for navnet på fortegnelsen, hvem han sluttede sig til, og hvem han tjente. Tillad mig et spørgsmål. De er kommet herhen, siger de, efter 2 hundevalpe. Trænger de til dem for at passe på deres svin og køer, eller hvad skal de bruges til? Vi har så god en hund, som der findes i skoven, svarede Edvard, men vi skulle gerne have nogle flere for det tilfælde, at vi skulle miste den. Så god en hund som nogen i skoven? God hvortil? Til jagt. De indrømmer altså, at de jager. Jeg vedgår intet for Jacob Armitages vedkommende. Han må svare for sig selv, svarede Edvard. Men tillad mig at sige dem, at har han fældet noget vildt, kan ingen gå i rette med ham derfor. De vil måske forklare mig, hvorfor. Intet er lettere. Jacob Armitage tjente kong Karl, der ansatte ham som skovløber og betalte ham hans løn. Visse folk, som ikke skulle have handlet således, gjorde oprør mod kongen, fratog ham hans myndighed og berøvede ham midlerne til at betale dem, han havde ansat. Disse vedblev at være kongens tjenere, fordi de ikke havde andet at leve af, mente de, at den gode herre ville være glad ved, at de kunne ernære sig selv ved til eget underhold at fælde det vildt, som de ikke længere kunne bevare for ham, uden selv at spise noget af det. Så indrømmer de altså, at Jacob Armitage har fældet dyr i skoven. Jeg indrømmer intet for Jacob Armitages vedkommende. De indrømmer, at de selv har fældet vildt. Det spørgsmål besvarer jeg ikke, min herre. For det første er jeg ikke her for at anklage mig selv, og for det andet må jeg vide, i kraft af hvilken myndighed de har ret til at spørge. Unge mand, svarede den anden i en streng tone, hvis de vil kende min bemyndigelse, næsvis som de er, så er min bestilling her, hvorefter jeg er ansat som parlamentets foged til at have overopsynet med Nyskoven, med fuldmagt til at ansætte og afskedige,
hvem jeg finder for godt. De vil vel nok tro mig på mit ord, eftersom de formodentlig hverken kan læse eller skrive. Edvard trådte hen til bordet, tog ganske roligt papiret og læste det. Det forholder sig ganske rigtigt, som de siger, herre, sagde han, idet han lagde dokumentet fra sig igen. Det er dateret 20. december, ser jeg. Det er derfor kun 18 dage gammel. Hvad slutter de deraf, unge mand, svarede herren, og så forbavset på ham. Simpelthen den, herre, at Jakob Armitage har ligget syg af gigt et fjering år, i hvilken tid han absolut ikke har skudt noget vildt. Indtil parlamentet tog skoven i besiddelse, tilhørte den utvivlsomt hans majestæt, om den ikke gør det endnu. Hvilket nederlag Jakob Armitage end må have anrettet blandt vildtet, er han altså til dato kun ansvarlig over for sin konge. Det er let nok at se, hvilken skole de er blevet opdraget i, unge mand, selvom der ikke på dette stykke papir stod beviser for, at deres bedstefader tjente under kavaleren oberst Beverly, og har opdraget dem i sin tænkemåde. Herre, det er en dårlig fugl, der besudler sin egen rede, svarede Edvard med varme. Jakob Armitage og hans fader før ham tjente i oberst Beverlys familie. De skyldte ham den stilling, de nu har i Nyskoven. Ja, de skyldte ham alt. De ærer og agter hans navn. De støtter den sag, for hvilken han faldt, og det samme gør jeg. Unge mand, om deres tale end ikke er så vel overvejet, vidner den dog om taknemmelighed. Jeg har heller ikke et eneste nedsættende ord at sige om oberst Beverlys minde. Det var en tapper mand, og han var den sag tro, som han havde sluttet sig til, om det end ikke var nogen hellig sag. Men i min stilling kan jeg ikke, når jeg vil handle ærligt mod dem, jeg tjener, bortgive stillinger til dem, der har været og, så vidt jeg kan skønne, stadig er modstandere af den nuværende regering. Herre, svarede Edvard, deres omtale af oberst Beverly har givet mig agtelse for dem, hvilket jeg tilstår, jeg fra første dag ikke havde. Hvad de siger er ganske rigtigt. Jeg tror heller ikke, de vil gøre Jakob Armitage nogen fortræd. For det første, fordi jeg ved, at han ikke vil tjene under dem, og for det andet er han for gammel og svag til at beklæde sin post. Han har det heller ikke nødigt, da jorden og den hytte, han bor i, er hans egne, og de kan ikke sætte ham ud. Må jeg spørge, hvordan de er beslægtet med Jakob Armitage? Jeg tror, jeg sagde det før. Jeg er hans sønnesøn. Bor de hos ham? Ja. Og hvis den gamle dør, arver de så hans ejendom? Edvard smilede, og i det han så hen på den unge pige, sagde han. Må jeg nu spørge dem, frøken, om deres fader ikke overskrider sin embedspligt? Den unge pige lo og sagde, han har jo myndighed dertil. Nej, over for mig har han slet intet at sige, og heller ikke over for min bedstefader, da han har afskediget ham. Blev de opdraget i skovløberhytten, unge mand? Nej, herre. Jeg blev opdraget på Arnwood, sammen med oberst Beverlys børn. Og blev undervist sammen med dem? Ja, for så vidt min enerådighed tillod det. Kapellanen var altid rede til at give mig undervisning. Hvor var de henne, da der blev stukket ild på Arnwood og slottet brændte? Der var jeg i skovløberhuset, svarede Edvard med tænderskæren og et vredt blik. Ja, jeg kan tilgive et hvert udbrud af følelse, unge mand, når de bliver mindet om denne gruelige og skammelige udåd. Det var en plet, som aldrig kan aftvættes, en djævelsk handling, som vi troede ville nedkalde himlens hævn. Hvis bønner kunne afværge, eller virkelig afværgede slit, manglede de ikke fra vores side. Da jeg red herhen, var det for at opsøge Oswald Partridge og få de hunde, som han havde lovet os. Men nu min rejse formodentlig forgæves. Hvorfor det? Fordi de har tilsyn med skoven, og vil ikke vil tillade, at jagthunde gives til folk, som ikke er ansatte af dem, der nu står for styret. Deres slutninger er ganske rigtige, for så vidt det er min pligt at forebygge det. Men da løftet sagtens er blevet givet, før en mit beskikkelsesbrev blev udstedt, sagde han smilende. Synes de vel, at jeg ikke har ret til at blande mig i den sag? Jeg vil derfor holde mig uden for det hele, men må blot gøre dem opmærksom på, at de hidtil gældende love om krybskytteri endnu gælder. De forstår mig jo nok. Ja, herre, og der som de ikke tager mig det ilde op, vil jeg give dem et åbent og ærligt svar. Tal. Jeg mener, at dyrene i denne skov tilhører kong Karl, som er min lovlige herre, og jeg anerkender ingen anden myndighed end den, der er givet af ham. Jeg anser mig kun for ansvarlig over for ham alene med hensyn til de dyr, jeg fælder.
Det er måske deres mening, min gode mand, men det er ikke regeringens. Bliver de grebet, vil de blive straffet, og det er mig i kraft af den myndighed, hvormed jeg er forsynet. Vel, herre, skal det være, så får det være. De har afsat armitagerne som følge af deres hengivenhed for kongen, og det kan derfor ikke undre dem, at de nu mere end før holder med ham. De kan heller ikke undre dem over, at en afskedig skovløber bliver krybskytte. Og de kan heller ikke undre dem over, om en krybskytte, der bliver taget, pådrager sig lovens straf, svarede Rundhoved. Og dermed er den sag afgjort. Gå nu ud i køkkenet og få noget at leve af. Og ønsker de at blive til Oswald Partridge kommer hjem, så værsgo. Edvard, som blev fortrydelig over at blive vist ud i køkkenet, nikkede, smilede til den lille pige og forlod stuen. Nå, tænkte han, jeg kom herhen efter 2 hundehvalpe og fandt et rundhoved. Jeg ved ikke, hvor det kan være, men jeg er ikke så vred på ham, som jeg troede, jeg skulle blive. Den lille pige havde et nydeligt smil. Nå, det er køkkenet, hvortil herremanden på Arnwood vises hen af et rundhoved. Rimeligvis en kæmmer eller en bandit, som har tjent oprørende sag. Efter at Edvard havde anbragt sin hest i stalden, satte han sig ved et bislag uden for døren, som førte ind til bagværelserne. Edvard var hensunken i dybe tanker, hvoraf han vækkedes af den lille pige, datteren af den nylig ansatte forstindendant, som sagde: Jeg er bange for, unge herrer, at de kun har fået en dårlig modtagelse i køkkenet, da der ikke var nogen til at betjene dem. Hvis de vil følge med mig, kan jeg måske finde noget til dem. Tak, lille jomfru, de er venlige mod et menneske, der har tilstået at være krybskytte. Men de går sikkert ikke mere ud på krybskytteri. Og gør de det, vil jeg bede for dem, om jeg kan, svarede den lille pige leende. Edvard fulgte hende ud i køkkenet, hvor hun snart fik taget en kold kylling og en vildpostej frem og satte den på bordet. Derefter gik hun og kom ind igen med et krus øl. Dette, sagde hun, da hun stillede det på bordet, er alt, hvad jeg kan opdrive. Deres faders navn er Heatherstone, tror jeg. Det stod på bestallingen. Ja, det er rigtigt. Og deres? Naturligvis det samme som min faders. Jamen, deres fornavn. Det er nogle besynderlige spørgsmål, de kommer med, unge herrer, men jeg vil dog besvare det. Mit fornavn er Patience. Tak for deres nedladenhed, svarede Edvard. Bor de her? Ja, for tiden, herre, men nu må jeg forlade dem. Det er en sød lille pige, tænkte Edvard. Skønt hun er datter af et rundhoved. Og hun kalder mig herre. Jeg ser altså ikke ud til at være Jakobs sønnesøn, og må passe på. Edvard gav sig nu med god appetit i lag med de madvarer, der var stillet frem for ham, og var netop blevet færdig med et solidt måltid, da Patience Heatherstone igen kom ind og sagde: Nu kommer Oswald Partridge hjem. Tak, lille jomfru, svarede Edvard. Må jeg gøre dem et spørgsmål? Hvor er kongen nu? Jeg har hørt, han sidder på slottet Hurst, svarede pigebarnet, men, tilføjede hun med sænket stemme, alle forsøg på at få ham at se ville være forgæves, og kun skade ham og dem, der vågede derpå. Med disse ord gik hun ud af stuen. Slut på 8. kapitel. 9. kapitel af Børnene i Nyskoven af kaptajn Marryat, oversat af Otto Høpfner. Denne LibriVox-indspilning er offentlig ejendom. 9. kapitel. Da Edvard havde spist færdig og taget sig en ordentlig slurk øl, rejste han sig fra bordet og gik ud af bagdøren, hvor han traf Oswald Partridge. Han gik hen til ham og sagde, hvorfor han var kommet over til ham. Jeg vidste ikke af, at Jakob havde en sønnesøn, og jeg har i grunden aldrig vidst, at han havde en søn. Har de boet længe hos ham? Over 1 år, svarede Edvard. Før den tid opholdt jeg mig på Arnwood. Så hører de formodentlig til kongens parti, sagde Oswald. Ja, til døden, svarede Edvard, når den tid kommer. Det gør jeg med, det kan de nok sige dem selv. Jeg ville aldrig skænke en hund bort til nogen, der ikke var kongelig sindet. Men det er bedst, vi går hen til hundehusene. Hundene kan jo nok høre, men de kan ikke gentage, hvad der bliver sagt. Jeg tænkte kun lidt på, at jeg, når jeg kom her, skulle have truffet andre end dem, sagde Edvard. Nu skal jeg fortælle dem alt, hvad der er foregået mellem mig og den nye intendant. De har været dristige, sagde Oswald.
Men det er måske så meget des bedre. Jeg beholder min stilling, og det gør 2 andre også, men ellers kommer der mange nye ind som skovbetjente. Jeg ved ikke andet om dem, end at de skælder ud på kongen, hvilket formodentlig er en dyd i deres øjne, som ansætter dem. Jeg ved ikke, om de har ret eller ej, men jeg har fået i mit hoved, at den nye intendant, eller hvad de vil kalde ham, ikke er så streng, som han giver sig ud for. Ved de, hvem han egentlig er? Nej, jeg ved ikke stort andet om ham, end at han er en god ven af general Cromwell, og man siger, at han har ydet parlamentets sag god tjeneste. Men vi må mødes igen en anden gang. Skoven er i hvert fald fri. Her er hundene til deres bedstefader. Hvor gammel kan de forresten være? For Jakob er ikke mere end 60 eller deromkring. Jeg er fyldt 15. Jeg ville have anslået dem til 18-19 i det mindste. De er som en velvoksen af den alder. Ja, intet kan så ledes som livet i skoven gøre en dreng til mand. Kan de jage dyr? Jeg går sjældent ud, uden at bringe et hjem. Se. At Jakob er en mester i sit fag er sikkert nok, men de er i grunden for ung til allerede at have lært det. Vi må gå på jagt sammen. Desuden må jeg vide, hvor den gamles hus ligger. For det første, fordi jeg jo nok kunne have lyst til at komme over til dem, og for det andet, for at jeg kan lede andre på vildspor. Kender de den store klynge egetræer, der kaldes Kongegruppen? Javel. Vil de møde mig der i overmorgen ved daggry? Det skal jeg, hvis jeg ellers lever. Så er det et ord. Tag så hundene i remmene og gå nu deres vej. Mange tak, men jeg vil ikke lade hesten blive tilbage, den står inde i stallen. Skovfogeden nikkede farvel til Edvard. Edvard sadlede hesten og red gennem skoven med hundene travende bag efter hesten. Han havde meget at tænke på undervejs. Han var klar over, at Jakob Armitage ikke havde langt tilbage. Selv nu var den gamle stakkel skrumpet ind til en benrad. Han regnede ud, at de i fornøden fald kunne leve af avlingen, uden at udsætte sig for at blive anholdte for krybskytteri. Skulle der tilstøde mig noget, tænkte Edvard, vil Humphrey dog altid være ved huset til at sørge for mine søstre. Med disse og mange andre lignende tanker underholdt han sig undervejs, indtil han sent ud på aftenen kom hjem. Han traf alle i seng med undtagelse af Humphrey, der fortalte Edvard, at Jakob havde været meget dårlig hele den forløbende dag, og havde bedt Alice læse for ham i Bibelen om aftenen. Næste morgen gik Edvard ind til Jakob og meddelte ham ind til de mindste enkeltheder, hvad der var foregået i skovfogedhuset. Du har handlet mere dristigt, Edvard, sagde Jakob, men jeg kunne ikke vente, at du havde talt anderledes. Du var for stolt og for mandig til at lyve, og det glæder mig, at det er således. At du holder med kongen, skønt han er fanget og i deres vold, kan de ikke tiltale eller straffe dig for. Men nu da de har taget skoven, må du være mere varsom. Til de er nu for tiden de styrende, og dem man må lystre. Jeg vil dog ikke have dig til at love mig det ene eller det andet. Jeg gør dig blot opmærksom på, at dine søstre kommer til at lide under enhver uforsigtighed fra din side. Og Oswald Partridge kan du trygt stole på. Jeg kender ham godt, og han vil for min skyld vise sig som din ven, så snart han hører, at jeg er død. Forlad mig nu. I aften vil jeg nok igen tale lidt med dig, men lad nu Alice komme ind til mig, min kære dreng. Edvard var meget nedbøjet over at se den forandring, der var foregået med gamle Jakob. Det var åbenbart meget dårligere med ham, men Edvard havde ingen forestilling om, hvor meget dårligere han var. Om aftenen gik han igen ind til Jakob, hvem han fortalte om den aftale, han havde truffet med Oswald Partridge om, at de skulle mødes den næste morgen. Gå, min dreng, sagde Jakob. Vær så fortrolig og åben hjertet over for ham, som du på nogen måde kan, og gør ham til din ven. Ja, skulle det være nødvendigt, må du gerne sige ham, hvem du er. Jeg har selv tænkt på at ville sige ham det, da det engang i fremtiden ville blive der af vigtighed at føre ham som vidne om din byrd. Jeg synes, du gjorde bedst i at tage ham med hjem i morgen aften, Edvard. Sig ham, at jeg ligger for døden og gerne vil tale et par ord med ham, inden jeg går bort. Alice vil nu læse i Bibelen for mig. En anden gang vil jeg så tale mere med dig. Tidlig næste morgen begav Edvard sig hen til stævnemødet med Oswald Partridge. Kongegruppen, som den kaldtes på grund af egetræernes usædvanlige størrelse og skønhed, lå en 7 mils vej fra skovløberhuset. Til den aftalte tid stod Edvard med sin bøsse i hånden. Længe kom han ikke til at vente, inden Oswald Partridge, udrustet på lignende måde, lod sig se, og Edvard gik ham i møde. Vel mødt, Oswald,
sagde Edvard. Tak, i lige måde, svarede Osvald. Jeg er blevet skarpt forhørt om dem, siden vi skiltes. Jeg tror, min sanden af rundhovedet Heatherstone bilder sig ind, at de er hertugen af York, men han kunne ikke få mere, end hvad jeg selv vidste. Jeg fortalte ham, at deres bedstefaders hus var hans eget, skænket til hans forfædre, og at de blev opdraget på Arnwood og var kommet til deres bedstefader efter oberstens død, og efter den af overførsterens partifæller øvede mordbrand på herregården og dens beboere. Men hans kønne lille datter var endnu mere nysgerrig. Hun krydsforhørte mig om alt muligt, da hendes fader ikke var til stede, og til sidst bad hun mig gøre hende den tjeneste at sige dem, at de ikke måtte jage, da hendes fader var meget streng i at opfylde sin pligt, og hvis de blev grebet, ville de blive kastet i fængsel. Hun skal have så mange tak, fordi hun advarede mig, svarede Edvard, men jeg håber alligevel at skyde en kronhjort i dag. Må jeg nu se en prøve på deres dygtighed som jæger? De skal lede i aften. Tror de, vi kan lede en hjort op her i nabolaget? Ja, i denne måned, ganske sikkert. Lad så gå, sagde Edvard. Vinden blæser frisk fra øst. Vi vil gå op imod den. Ja, det er godt, svarede Osvald, og de travede afsted en halv times tid. Her er sporet af en hind, sagde Edvard dæmpet og pegede på hovmærkerne. Henne i den tykning har hjorten rimeligvis sit leje. De gik videre, og Edvard viste Osvald, hvorledes hjortens spor førte ind i buskadset. De gik derefter rundt om det, og fandt ikke noget spor af, at dyret havde forladt sit leje. Den er der, hviskede Edvard, og Osvald gav Edvard tegn til, at han skulle gå ind i krattet, mens han selv gik om på den anden side. Varsomt gik Edvard ind i tykningen. Inden mellem træerne opdagede han en lille lysning bevokset med høje bregner, og han følte sig forvisset om, at hjorten lå der. På sine knæ banede han sig vej frem, indtil han havde bedre overblik over stedet. Derpå spændte han sin bøsse. Denne støj fik hjorten til at bevæge sine takker og røbe sit leje. Edvard kunne lige se dyrets øje mellem lyngbuskene. Han ventede indtil dyret lagde sig til ro igen, og tog fast sigte og fyrede. Ved knaldet sprang en anden hjort op og for afsted. Osvald skød og sårede den, men dyret satte af i fuld fart efterfulgt af hundene. Edvard, som ikke rigtig vidste, om han havde skudt fejl eller ej, men næsten var vidst på, at han ikke havde skudt forbi, skyndte sig ud af krattet for at deltage i jagten, og i det han løb igennem buskadset, så han, at hans bytte lå og var dødt. Han fulgte så efter de halsende hunde. Hjorten søgte hen til en mosegrav og tydede til sidst ned til vandet, hvor den satte sig til modværge. Edvard oppebidede nu Osvald, som indhentede ham. Den er løbet ud i vandet, sagde Edvard. Nu kan de gå hen og skyde den. I sin jagtiver skyndte Osvald sig hen, hvor hundene og hjorten stod i vandet, og sendte dyret en kugle gennem hovedet. Edvard gik hen til ham og hjalp ham med at hale hjorten op af vandet, hvorefter Osvald skar halsen over på den. Hvor kunne det være, at de fejlede, spurgte Osvald, for det er mine kugler, som sidder her. Fordi jeg ikke fyrede på den, svarede Edvard. Mit bytte ligger dødt inde mellem bregnerne, og et smukt dyr er det. Det er en hjort, sagde Osvald. Jamen, min er et 6 års krondyr, som de vil kunne se, når vi kommer tilbage. Så snart Osvald havde endt sit arbejde, hængte han dyrets borge op i et egetræ og gik tilbage med Edvard. Hvor traf de den, Edvard? Spurgte Osvald undervejs hen til stedet, hvor dyret lå. Jeg kunne kun se dens øje mellem bregnerne, og jeg må have truffet den et sted der i nærheden. Da de kom hen til stedet, så Osvald, at Edvards kugle var trængt ind i hjortens øje. Ja, sagde han. Jeg havde nok tænkt mig, at de kendte noget til vor håndtering, men jeg troede dog ikke, at de var en så dygtig jæger, som de selv mente, de var. Jeg må nu tilstå, at de, så vidt jeg kan se, er en mester i alle grene af jagtvæsenet. Ligesom de havde gjort ved den anden hjort, hængte de også alle stykkerne af denne op i et træ og tog afsted til Jakobs hytte. Edvard foreslog, at Osvald skulle tage hesten og vognen og køre kødet hen den næste formiddag, så ville han køre hen og tage dem med tilbage. Middagsmaden var færdig til dem, og Osvald roste tillavningen. Han blev meget forbavset ved at se, at Jakob havde 4 børnebørn. Efter at han havde spist, gik han ind i Jakobs stue og blev over en time inde hos den gamle. I samtalens løb betroede Jakob Osvald, at de 4 børn var de sønner og døtre af oberst Beverly, som mentes at være omkomne ved branden på Arnwood. Osvald kom ud igen, lige så overrasket som glad over den underretning, han havde fået,
og den tillid, der var vist ham. Han hilste erbødigt på Edvard og Humphrey og sagde: Som de vel kan begribe, vidste jeg ikke, hvem jeg var i selskab med, men kundskaben herom har gjort mit hjerte glad. Ja, Osvald, svarede Edvard. Husk på, at jeg endnu stadig er Edvard Armitage, og at vi er børnebørn af gamle Jakob. Ja, herre, for deres egen skyld skal jeg ikke glemme, at det må antages at være tilfældet. Jeg forsikrer dem, at jeg anser det for meget heldigt, at Jakob har betroet mig hemmeligheden, da det måske engang kan stå i min magt at være dem til nytte. Jeg havde såmænd aldrig tænkt, at jeg nogensinde skulle spise middag tillavet af oberst Beverlys datter. De kom nu i en lang samtale, under hvilken Osvald ytrede som sin formening, at gamle Jakob næppe ville gøre det længere end en 3-4 dage. Osvald fik redt sig et leje på gulvet i den stue, hvor Edvard og Humphrey sov, og næste morgen tidligt tog de afsted med hest og vogn, læssede vildtet på den og kørte igennem skoven hen til skovløberboligen. Det var blevet så langt ud på eftermiddagen, da de nåede derhen, at Edvard måtte tilbringe natten der og vende hjem næste morgen. Osvald gik ind i dagligstuen for at tale med overførsteren, mens han lod Edvard blive tilbage i køkkenet med Phoebe, tjenestepigen. Han fortalte overførsteren, at han havde bragt noget udmærket vildt med hjem, og udbad sig hans bestemmelse om, hvad der skulle gøres med det. Han fortalte ligeledes, at Edvard havde hjulpet ham og kørt vildtet hjem for ham i sin vogn, og han nu var ude i køkkenet, da han ville blive nødt til at overnatte der. Osvald var uudtømmelig i sine lovtaler over Edvards dygtighed i jagtvæsenet, hvori han erklærede, at den unge mand var ham selv langt overlegen. Det beviser i alt fald, at den unge mand har haft megen øvelse, sagde Heatherstone smilende. Han har levet på kongens regning, men han må ikke fremture deri. Det ville vist være heldigt at ansætte dette unge menneske som skovbetjent, for skønt han er en modstander af os, er jeg dog vis på, at han ville blive os tro. De kan foreslå ham det, Osvald. Køllerne af den kronhjort må i morgen sendes ind til general Cromwell. Resten skal jeg sige dem nærmere besked om senere. Osvald gik ud af stuen og kom tilbage til Edvard. General Cromwell skal have køllerne af deres hjort, sagde han smilende til Edvard, og intendanten foreslår dem at tage tjeneste som skovbetjent. Tak skal de have, svarede Edvard, men jeg har ikke lyst til at jage vildt til general Cromwell og hans rundhuder. Hils ham alligevel og tak ham mange gange fra mig for hans velvilje mod mig. Det var nok det, jeg tænkte, men det var velment fra hans side, det tror jeg ganske bestemt. Nå, Phoebe, hvad har du at give os at spise, for vi er dygtigt sultne? De skal straks få mad, svarede Phoebe. Jeg har steg over ilden. Og du må se at skaffe en seng til min unge ven her. Jeg har ingen her i huset, men der er nok god halm over i stallen. Det kan nok gå, svarede Edvard. Jeg er ikke vanskelig at gøre tilpas. Det mener jeg heller ikke, de er. Hvorfor skulle de også være det? Svarede Phoebe, så var en hel del til års og temmelig tvær. Når de går op ad den stige, som de vil finde op ad muren, finder de et godt leje, når de er kommet øverst op på den. Osvald ville lige til at gøre indvendinger, men Edvard hævede sin finger, og der blev ikke sagt et ord mere. Så snart de havde spist deres aftensmad, sagde Phoebe, at det var på tide, de gik i seng. Det var sent, sagde hun, og hun ville ikke sidde oppe længere. Edvard rejste sig og gik ud, fulgt af Osvald, som havde overladt skovfodboligen til intendanten og hans datter, og selv sov i et af skovløberhusene, en fjering vej derfra. Efter at de havde talt lidt sammen, skiltes de, da Edvard havde i sinde at tage hjem meget tidligt næste morgen, fordi han var ængstelig for gamle Jakob. Edvard gik op ad stigen ind på loftet. Der var ingen dør til at holde vinden ude. Det var en bidende kold blæst, og efter en times forløb følte han sig så gennembrusen, at han ikke kunne sove. Han stod op for at se efter, om han kunne finde noget læ for vinden, ved at krybe længere op i en krog. Skønt Phoebe havde sagt ham, at der var nok af halm, viste det sig dog, at der knapt var så meget, som man kunne ligge på. Lidt efter gik Edvard ned ad stigen for at spacere om i gården og ved legemsbevægelse genvinde brugen af sine lemmer. Mens han gik op og ned her, kastede han sine øjne op til sovekammervinduet ovenover køkkenet, hvor han så, at der brændte lys. Han troede, at det var tjenestepigen, som var ved at gå i seng, og med ikke synderlig blide følelser imod hende, ønskede han, at hun måtte få tandpine eller noget andet ondt, som kunne holde hende vågen, da han pludselig gennem det hvide vinduesgardin så en stærk lysning inde i værelset. Det tog til med hvert minut,
og han så en kvindeskikkelse styrte forbi det og forsøge på at åbne vinduet. Da gardinerne blev slået til side, så han, at værelset stod i brand. Han tænkte sig et øjeblik om, løb så hen efter stigen og stillede den op til vinduet. Lurerne lyste nu mindre stærkt, og han kunne ikke se den kvinde, som havde været henne ved vinduet, da han løb efter stigen. Han steg en fart op ad den og rev vinduet op. Røgen væltede ud i så tætte masser, at den var ved at kvæle ham. Han trådte alligevel ind. Så snart han var kommet indenfor, snublede han over den, der havde forsøgt at åbne vinduet, men som var faldet bevidstløs om. Da han løftede hende op, brød ilden, som ikke havde kunnet få rigtig fat af mangel på luft, da alle vinduer og døre havde været lukkede, for alvor løs, og han blev noget forbrændt, inden han med den besvimede person i sine arme kunne nå hen til stigen. Det lykkedes ham dog at bringe hende frelst ned ad den. Da han så, at der var ild i hendes klæder, holdt han dem sammen, indtil den var slukket, og opdagede først nu, at den han havde båret ned, var overførsterens datter. Der var ingen tid at give bort. Edvard bar hende derfor ind i stalden og lagde hende her, stadig besvimet, på halmen i en tom bås, mens han skyndte sig at råbe alarm. Vandtruget til hestene stod uden for stalden. Edvard tog spanden, fyldte den, ilede op ad stigen, kastede vandet ind i værelset og ilede så ned for at hente mere. Edvards vedholdende råb om brand havde imidlertid vækket husets beboere. Hr. Heatherstone kom ud halvt påklædt med rædsel i sit ansigt. Phoebe fulgte skrigende efter, og de andre folk kom ilende til fra hytterne. Frels hende! Min datter er inde i det værelse, råbte Heatherstone. Frels hende, eller lad mig komme til, udbrød den stakkels mand fortvivlet. Men lurerne slog ud af vinduerne med en sådan kraft, at et hvert forsøg på at trænge ind ville have været forgæves. Osvald, råbte Edvard, lad folkene hurtigst muligt lange vand op til mig. De gør ingen nytte ved at stå og se til. Osvald satte folkene i arbejde, og Edvard blev nu forsynet med vand så hurtigt, at ilden begyndte at tage af. Vinduet var nu tilgængeligt, og nogle få spande til gjorde ham det muligt at sætte den ene fod ind i værelset, hvorefter flammerne og røgen aftog med hvert minut. Det ville imidlertid være umuligt at skildre overførsterens fortvivlelse. Han ville være faret op ad stigen og ind i ilden, hvis ikke nogen af mændene havde holdt ham tilbage. Min datter, mit barn brændt ihjel, udbrød han og vred sine hænder. I samme øjeblik hørtes en stemme blandt mængden råbe. Der brændte 4 på Arnwood. Du gode Gud, råbte hr. Heatherstone og besvimede, og i den tilstand blev han båret hen til et af sidehusene. Imidlertid satte vandforsyning Edvard i stand til at slukke ilden. Bohaget var brændt, men ilden havde ikke grebet videre om sig. Da Edvard havde forvisset sig om, at der ikke længere var overhængende fare på færde, steg han ned og overlod til de andre at sørge for, at der tilvejebragtes fuldstændig sikkerhed. Han kaldte derfor Osvald hen til sig og bad ham følge med hen i stalden. O herre, sagde Osvald, det er grofuldt, og sådan en nydelig ung dame, som det var. Hun er frelst, svarede Edvard. Det tror jeg da. Jeg bar hende ned ad stigen og lagde hende i stalden, inden jeg forsøgte at slukke ilden. Se, der ligger hun. Hun er endnu ikke kommet sig af sin besvimelse. Bring mig noget vand. Hun ånder, gudskelov. Så, det er godt, Osvald. Nu er hun ved at komme til sig selv igen. Lad os nu svøbe hende ind i deres kappe og bære hende ind i deres hus. Der vil vi få rigtig liv i hende igen. Osvald svøbte den endnu bevidstløse pige ind i sin kappe og bar hende bort. Edvard fulgte efter. Så snart de kom hen til skovløberhuset, hvis beboere alle sammen havde travlt ved skovfodboligen, lagde de hende på en seng og bragte hende snart til bevidsthed. Hvor er min fader? Udbrød Patience, så snart hun havde sundet sig. Han er frelst og i god behold, frøken, svarede Osvald. Er huset brændt ned? Nej, ilden er fuldstændig slukket igen. Sig mig, hvem frelste mig? Den unge Armitage, frøken. Hvem er det? Nu husker jeg det. Men jeg må hen til min fader. Hvor er han? I det andet hus, frøken. Patience forsøgte at stå på benene, men mærkede, at hun var alt for udmattet og sank tilbage i sengen. Jeg kan ikke stå oprejst, sagde hun. Bring fader hen til mig. Det skal jeg, frøken, sagde Osvald. Bliver de her, Edvard? Ja, svarede Edvard. Han gik udenfor og ventede der, mens Osvald gik hen til hr. Heatherstone.
Osvald fandt ham ved fuld bevidsthed, men meget nedslået, som man vel kan tænke. Ilden er helt slukket, herre, sagde Osvald. Det bryder jeg mig ikke om. Mit stakkels barn. Deres datter er frelst, herre, svarede Osvald. Frelst, sagde de, råbte herr Heatherstone, i det han for op. Frelst? Hvor? Henne i mit hus, hun har sendt mig efter dem. Herr Heatherstone for ud, løb forbi Edvard, som stod ved døren af det andet hus, og lå et øjeblik efter i sin datters arme. Osvald kom ud til Edvard, som nu fortalte ham udførligt, hvorledes han havde frelst den unge pige. Havde den tjenestetøs til Føbe ikke været så ondsindet, og vist mig hen at sove et sted, hvor der ingen halm var, ville de alle sammen været indebrændte, ytrede Edvard. Hun gav dem lejlighed til at gengælde ondt med godt, svarede Osvald. Ja, men jeg er blevet slemt forbrændt på min arm. Har de noget, som kan hjælpe på den slags skade? Ja, det tror jeg har. Vent et øjeblik. Osvald gik ind i huset og kom tilbage med noget salve, hvormed han besmurte og forbandt Edvards arm, som viste sig at være alvorligt forbrændt. Hvor overførsteren bør være dem taknemmelig, og det vil han utvivlsomt også være, bemærkede Osvald. Netop derfor vil jeg sadle min hest og snarest ride hjem. Og hør engang, Osvald, de må ikke vise ham, hvor jeg bor. Jeg ved knap, om jeg kan sige nej til ham, hvis han forlanger at vide det. Jamen, de må ikke sige ham det. Han vil for at vise sin taknemmelighed tilbyde mig en ansættelse i skoven, og jeg vil ikke modtage nogen. Jeg har ikke noget imod at redde hans datter, ligesom jeg ville redde datteren af min værste fjende fra en så grusom død, men jeg vil ikke vide noget af deres tak eller tilbud om at tage tjeneste hos dem. Jeg modtager ikke noget af et rundhoved, og hvad vildtet i skoven angår, så tilhører det kongen, og jeg vil forsyne mig med vildt, når som helst jeg finder for godt. Farvel, Osvald. De ser jo nok ind til os, når de har tid. Jeg kommer hen til dem, inden ugen er omme. Det kan de stole på, svarede Osvald. Edvard bad derpå Osvald om at sadle hesten for ham, da smerterne i hans arm forhindrede ham i selv at gøre det, og så snart det var besørget, red han hjem til skovløberhuset. Edvard red rask til, for han længtes efter at komme hjem og få at vide, hvorledes det stod til med stakkels gamle Jakob, og desuden smertede hans arm ham meget. En mils vej fra huset mødtes han af Humphrey, som sagde ham, at han ikke troede, den gamle havde mange timer tilbage at leve i, og han længtes meget efter at se ham. Da hesten var ganske udaset af det hurtige ridt, satte han den i skridtgang, og på vejen meddelte han Humphrey, hvad der var hændet. Gør din arm meget ondt? Ja, den gør, svarede Edvard, men det kan jo ikke være anderledes. Nej, naturligvis, men smerterne må jo kunne bringes ned. Jeg ved noget, som kan hjælpe en del, for jeg husker, hvad der blev anvendt, dengang Benjamin brændte sin hånd på Arnwood. Gud være lovet, at du er kommet, Edvard, sagde den gamle skovløber. Jeg længtes så meget efter at se dig, inden jeg dør, og der er meget, som siger mig, at jeg kun har kort tid tilbage. Jeg mærker, at kræfterne tager stærkt af. Du må huske på, at jeg er gammel, Edvard. Jeg er over de 76, og du ved jo, Edvard, Bibelen siger 7 gange 10 er støvets år. Jeg er altså ude over grænsen. Og nu har jeg kun få ord at sige, Edvard. Vær forsigtig, om ikke for din egen skyld, så i det mindste for dine små søstres. Jeg beder dig så bønlig om, for det første, ikke at lade din byrd og dit stamtræ blive kendt, og der som du kan overtale dig til at bo i skovløberhuset og leve af landbruget, så vil det være det bedste. Undgå kvaler for vildets skyld, som de andre nu påstår tilhører dem. Du vil i posen i min kiste finde nogle penge, som vil være tilstrækkelige for lang tid, men pas på dem, for ingen kan sige, om du kan komme til at trænge til dem. Og kald nu din broder og din søstre ind til mig, Edvard, for at jeg kan sige farvel til dem. Edvard, jeg har gjort min pligt imod jer så godt jeg har kunnet, men lov mig en ting, at du, når jeg er gået bort hver morgen og aften, vil læse et stykke af Bibelen og bede fadervor, sådan som jeg altid har gjort. Jeg lover, at det skal blive gjort, Jakob, svarede Edvard, og jeg skal heller ikke glemme dit andet råd. Gud velsigne dig, Edvard. Kald nu på børnene. Edvard kaldte på sine søstre og Humphrey. Humphrey, min gode dreng, sagde Jakob. Husk på, at vi midt i livet er hjemfalden til døden, og at der ingen sikkerhed er hverken for unge eller gamle. Du eller din broder kan blive bortrevne i eders ungdom, den ene kan blive kaldet bort, og den anden lades tilbage.
Husk på, at dine søstre er afhængige af dig. Vær derfor ikke ubesindig. Jeg er bange for, at du vil løbe alt for megen fare for at få det vilde kvæg fat, for du går altid og spekulerer på, hvordan du skal fange det. Tag dig endelig i agt, Humphrey, for du kan dårligt undværes. Hold avlingen i den stand, som den nu er. Den vil kunne føde eder alle. Kære Alice og Edith, jeg ligger nu på mit yderste, og snart vil eders brødre lægge mig i min grav. Vær gode børn, og tag i alt eders brødre til eksempel. Kys mig nu, Alice. Du har været mig til stor trøst. Du har læst for mig i Bibelen, da jeg ikke selv kunne læse i den. Gid du må blive plejet lige så godt på dit dødsleje, som jeg er blevet det på mit. Farvel og Gud velsigne dig. Gud være også med dig, Edith. Gid du må vokse op lige så god og uskyldig, som du er nu. Farvel, Humphrey. Farvel, Edvard. Mine øjne omtåges. Bed for mig, børn. O barmhjertige Gud, tilgiv mig mine mange synder, og annam min sjæl for Jesu Kristi skyld. Amen. Amen. Det var de sidste ord, den gamle skovløber talte. Da børnene, der knælede ved hans seng, atter rejste sig, så de, at han var død. De græd alle bitterligt, for de holdt meget af den gamle mand. Alice lå hulkende i Edvards arme, og Edith i Humphreys, og det varede længe, inden brødrene kunne få dem trøstet. Til sidst sagde Humphrey til Alice, du støtte stakkels Edvards arm, du ved ikke, hvor den smerter ham. Kom, kære søster, lad os gå ind i det andet værelse og se at finde noget til at fordrive smerten med. Denne opfordring afledte deres opmærksomhed fra den døde, samtidig med at den vakte ny deltagelse hos småpigerne. De gik alle ind i dagligstuen. Humphrey gav sine søstre nogle kartofler at skrælle og skrabe på et stykke linned, mens han trak trøjen af Edvard og smøgede hans skjorteærme op. De skrabede kartofler blev lagt på det brændte sted, og Edvard erklærede, at det skaffede ham megen lindring. Småpigerne, som dog ikke kunne lade være med en gang imellem at briste i gråd, skrabede da nogle flere. Humphrey fortalte dem nu, at Edvard ikke havde fået noget at spise, og at de måtte give ham noget aftensmad. Dette optog dem atter i nogen tid, og da aftensmaden var færdig, satte de sig alle til bords. De gik tidligt i seng, dog ikke før Edvard havde læst et kapitel i Bibelen, og bedt fader vor, som gamle Jakob altid havde gjort, og dette bragte på ny deres tårer til at rinde. Hør nu, kære Alice, du og Edith må nu i seng, sagde Humphrey. Småpigerne kastede sig i deres brødres arme, og efter at de havde grædt i nogen tid, stod Alice op, tog Edith ved hånden og førte hende ind i sovekammeret. Slut på 9. kapitel.